Hej, jeg hedder Tormod Vinsand og har skrevet bogen Jazz Specific på klaver. Jeg vil vise dig nogle genveje og nogle cowboy-tricks, som vil forbedre dit jazzklaverspil betragteligt i løbet af meget kort tid. For at få det fulde udbytte af det, vi laver her, foreslår jeg, at du placerer din skærm, så at dine øjne har nemt ved at gå fra skærmen og ned på tastaturet og ikke mindst på dine fingre. God fornøjelse. I den her video vil jeg vise dig genveje af cowboy-tricks i forbindelse med ø-akkorden. Ø-akkorden, som vi finder den på anden trin i en mol-skala, kan tilføjes en 9'er, som vi har gjort det i de foregående eksempler i det, vi kalder A- og B-udgaven. Den kan godt være lidt anstrengende at høre på, og hvis man ikke synes, den lyder godt, er der selvfølgelig også andre muligheder. Man kan selvfølgelig, i stedet for at spille 9'er, spille tertsen i toppen, eller grundtonen. Og det er der bestemt ikke noget galt i, men man kan jo sige, at det farver ikke akkorden på nogen speciel måde. Det er der selvfølgelig råd for. Og det vi gør nu, det er, at vi smider 9'eren væk og tilføjer en anden tone, nemlig 11'eren, også kaldet 4'eren. Her har vi vores D-mol 7 B5, og vi har 11'eren der. Den første udgave, vi tager, der smider vi 11'eren ind i akkorden. Så vi har tertsen, 7'eren, B5'eren, og så lægger vi 11'eren her. Så får vi den her dejlige klang. Og den er jo selvfølgelig speciel på grund af den lille sekund i midten, som farver akkorden, hvilket små sekunder altid gør. Det gode ved den her klang, det er, at den er nem at videreføre til andre, og man kan både gå op og ned. Nu prøver jeg at gå op og ned. Op til G7 og hjem til C-maj. Jeg kunne lige så godt have gået ned, så havde den lyttet sådan her. Og det ene er ikke bedre end det andet. Det, der selvfølgelig sker, er, at den der pæne stemmeføring med terts, der går til 7, og 7 går til terts, den forsvinder. Og gør det egentlig noget? Nej. For man skal huske på, at den gode stemmeføring kun er et middel, ikke et mål. Vi laver den gode stemmeføring for at gøre det så nemt som muligt for os at spille fra den ene akkord til den anden. Men det behøver man ikke. Det var den ene. Der havde vi tertsen i toppen. Vi tilføjer en 11'er. Nu putter vi 11'eren i toppen. Det er så G. Så putter vi D'et på. Forklaringen følger senere, hvorfor vi har grundtonen med. 7'eren og B5'eren. Og vi har tertsen her. Hvis vi sætter den med, så lyder det sådan. Det, der måske er lidt problematisk ved den her akkord, det er sekundsammenstødet her i toppen. Så gør vi så det, vi smider det F ned i venstre hånd. Det er det, man på amerikansk kalder drop 2. Og det betyder, at man tager nummer 2 tone fra toppen og lægger en oktav ned. Så lyder akkorden sådan her. Nu prøver jeg at lægge en oktav op igen. Kan man i virkeligheden overhovedet høre forskel på det her? Ikke meget. Så nu smider jeg simpelthen tertsen væk og spiller akkorden uden terts. Kan man være i tvivl om, hvilket akkord det her er? Nej, er min påstand. Fordi jeg kender ikke andre akkorder, der har grundtone og en B5'er og en 11'er i sig. Jeg kender ingen dur-skala, der har det. Så hvis man hører den her klang, så er man på en ø-akkord. Uden terts. Tertsen er altså ikke særlig vigtig. Det, der så lidt kan være lidt epokegørende for nogen at høre, hvis man er vokset op med, at tertsen er den vigtigste tone i en akkord. Den kan godt undværes. Det gode ved den her akkord, det er, at den kan flyttes både op og ned, ligesom den vi havde før. Nu flytter vi op og ned til C-mol, og vi går nedad i stedet for. Sådan. Og vi kan faktisk også flytte det hele opad, ligesom før, og fortsætte opad. Grundtonen, som vi har i grebet her, er selvfølgelig lidt specielt i forhold til, at vi hele tiden undlader grundtonen i højre hånd. Det vender jeg tilbage til i næste afsnit, som omhandler det, der hedder dominantgrebet. Det næste akkordtone, vi kan putte på, det er B5'eren, altså As. Og da vi ikke putter 9'er på, putter vi 11'er på. En af mine favoritter, vil jeg sige, det der selvfølgelig måske kan være et problem, det er, at vi har en lille sekund i toppen, men hvis man har et rigtig godt anslag og et godt instrument, så klinger det faktisk rigtig godt. Man skal dog være varsom med at bruge det, hvis man spiller melodispil og har små sekunder i toppen. Så prøver man at undlade det, så må man bare smide den væk. Men som klang, der lyder den dejligt. Og den kan selvfølgelig også føres videre som pæn stemmeføring.
kan gå begge veje. Så har vi 7'eren i totten, C, og vi tilføjer akkorden og putter en 11'er på. Og så har vi vores yndlingsinterval inde i midten, den lille sekund, og den her klang kan gå begge veje, den kan gå nedad, eller den kan gå opad. På den her måde finder vi mange flere forskellige muligheder for at spille ø-akkord. Vi beholder den samme meloditone, nemlig C, og i stedet for at spille F'et, spiller vi D'et. Og så har vi en akkord uden terts, og den skarpe iagttager vil selvfølgelig se, at det er den samme, vi havde før, som vi bare har vendt om. Og den her akkord kan også gå 2 steder, eller opad. Og det ene er ikke bedre end det andet, det vælger man selv. Så har vi den sidste, nemlig en akkord, hvor vi både har 11'er og 9'er med. Okay, her har vi d-mol 7, B5, der har vi 9'eren, og der har vi 11'eren. Det er godt nok en 6-stemmig voicing det her, og den kan selvfølgelig godt klinge sådan her. Og det lyder jo dejligt, men hvis man nu smider tersen væk hernede i venstre hånd, så ændrer det som ikke så meget på klangen. Så det her greb kan faktisk også bruges i alle mulige sammenhænge, og det kan selvfølgelig også flyttes, som man vil. Op og ned. Nu tager vi ned. Hvis der er nogen, der kender det nummer, der hedder Stellar by Starlight, så kender man måske den her klang. Der har vi lyden. Meget brugt blandt jazzpianister. Det er blot for at vise, at ø-akkorden findes i mange forskellige muligheder, omvendinger, og kan anvendes i alle mulige sammenhænge, både op og ned.